Nestle Resorb Boost pulver til væskeerstatning. Lad os se, hvad det indeholder i varedeklarationen. Den kommer her. Så har vi glukose, citronsyre E330. Så har vi natriumcitrat 331, som er salte af citronsyre. Som er måske de forskellige ting, jeg sagde der. Men så har vi også et sødestof, natriumsaccharin. Hvorfor er der også sødemiddel, kunstigt sødemiddel i sådan noget her produkt her? Du kan følge mig på Twitter, YouTube, Facebook og Instagram i min MSG-oplysning. På gensyn.